Vi vil gerne fortælle om toner, instrumenter og støj, og det er af Anja og Silja. Ja, på det første billede der ser vi det område, mennesket kan høre. Hen ad x-aksen ser vi frekvensen i hertz, og op ad y-aksen ser vi lydstyrken i decibel. Og jo ældre man bliver, jo mindre vil høreområdet blive. Yes. Ja, og A, det betyder amplituden, og det er fra linjen op til bølgetoppen, altså udsvinget. Og tegnet, som vi kan se, det er et lambda-tegn, og det er bølgelængden, og det kan enten være fra bølgetop til bølgetop, eller fra bølgedal til bølgedal. Når vi skruer vores computer eller mobiler højere op i lydstyrken, så er det kun amplituden, som vi ændrer på. Interferens. Vi kan lægge bølger sammen. Som vi kan se her, så er der to bølger lagt sammen, og det giver så en ny udsvingning af bølger. For eksempel så kan vi se det første, hvor to bølgedale bliver lagt sammen, og så bliver det en dybere bølgedal. Der findes to former for interferens. Der findes konstruktiv interferens og destruktiv interferens. Og konstruktiv interferens er, når to bølgetoppe eller to bølgedale går sammen og forstærker hinanden, så der kommer et større udsving. Ja. Og destruktiv interferens, det er, når man har en bølgedal og en bølgetop, som er lige store, og de bliver lagt sammen, så udligner de hinanden, og så vil der ikke være nogen bølger. Der findes forskellige bølger. På det første billede ser vi en stemmegaffel, og ved siden af ser vi dens bølger, og de er meget ens og flotte. Og på det nederste billede ser vi noget støj, altså for eksempel når man støvsuger eller et ur, der ringer. Ja. Og der er der mange forskellige bølger og frekvenser, og det kan godt virke meget støjende, så det er derfor, det hedder støj. Ja, og her kan vi så se, hvis man blæser i en fløjte, hvordan udsvinget vil være her. Og det vil være to forskellige bølger lagt sammen, så de laver nye udsvingninger. Og vi kan se, hvordan der bliver lavet en Fourier-analyse fra den første figur til den næste figur. Og det er frekvensen, man ser på den nederste figur, og det er de andre små toppe, der er. Det viser klangen, der er i en fløjte. Ja, på det her billede, der ser vi en fløjte og en saxofons frekvenser. Fløjtens frekvens viser, at den har, til at starte med, har den sin egen frekvens, og så har den noget klang, og det er de forhøjninger, der er længere henne på frekvensaksen. Og på det nederste billede ser vi saxofonen, og den viser sig at have mere klang, så man kan se på de forhøjninger, der er på frekvensaksen.